Det her det er sådan en lille video, hvor jeg vil fortælle lidt om, hvad Pilates er for en træningsform. Pilates er blevet udviklet af Joseph Pilates, som udviklede den her træningsform til at genoptræne krigsveteraner. Og jeg oplever, at træningsformen er virkelig god og genial, fordi den er meget hensyntagen. Det betyder, at hvis du som sidder og ser det her har smerter, eller aldrig har trænet før, eller har erfaring med, at hver gang du laver træning, så får du ondt på en træls måde i mange dage bagefter, så kan det her være lige præcis det, du har brug for. Pilates er også en træningsform, som kan være godt til total træningsnørder. Det er en træningsform, som bliver brugt meget af blandt andet dansere, og stadigvæk bliver brugt i genoptræning. Så har du trænet hele dit liv, og har du brug for noget, der virkelig nørder detaljer og løfter din teknik, så er det også Pilates, du kan gå efter. Pilates har rigtig meget fokus på vores holdning, og hvordan vi bruger vores led, så vi ikke får smerter. Og den har rigtig meget fokus på bækkenbund, så bøvler du med at kunne holde tæt i bækkenbunden, så er Pilates mega god træning. Og kan også være en god måde sådan lige at få adgang til muskler, vi et eller andet sted er lidt i tvivl om, hvordan man ellers får fat i. Når jeg underviser i Pilates, så gør jeg en del ud af, at det ikke skal gøre ondt at træne. Ikke fordi det er farligt, men bare fordi det ikke er hensigtsmæssigt. Og jeg gør også ud af at virkelig hjælpe folk til at få hul igennem til øvelserne. Få den der, det er sådan det mærkes, når jeg bruger den her muskel. Og rigtig mange af øvelserne er super simple, og jeg bruger sjældent særlig meget andet end elastik og bold. Og det gør, at bliver du helt hooked, og har du lyst til at lave mere derhjemme, så er det ikke dyrt at anskaffe en masse træningsredskaber. Det er rigtig godt ved Pilates, det er, at Pilates er ikke kun en time eller flere timers undervisning om ugen. Det er en ny kropsbevidsthed, du kan få med dig, og som du kan bruge i alt det, du gør med din krop i mellemtiden. Både i forhold til, hvordan sidder jeg, hvordan står jeg, hvordan går jeg, hvordan løfter jeg. Ikke fordi man skal gå og være overbevidst og tænke og bevæge sig korrekt hele tiden, overhovedet ikke. Men det er lige pludselig at få en opmærksomhed på, hey, jeg kan faktisk godt sidde på den her måde stedet for, og når jeg gør det, så får jeg mindre ondt i lænden. Så kan det alligevel snige sig nogle nye vaner ind, som kan have kæmpe betydning for vores velvære. Ja, det sidste jeg vil sige med Pilates, det er, at det er en træning, som kræver lidt opmærksomhed. Og nogen oplever, at Pilates også kan være en form for mindfulness, så hvor de er bevidste med det, de mærker i deres krop, og at den type, som burde meditere, men ikke kan få det til at virke, så kan Pilates faktisk være en form for meditation, hvor du gør noget med din krop samtidig. Og det kan være rart til dig, som måske døjer med stress eller andet. Har du spørgsmål til, om du nu kan finde ud af det, eller om du har for mange smerter, eller noget, der skal tages hensyn til, så er du velkommen til at kontakte mig. Og har du lyst til at træne, så linker jeg lige til min hjemmeside og min hold på den her video. Så kan du se, om der er noget, der skulle passe til dig. Ja, det var lige det.